Klokken var godt 2 i eftermiddag, da denne knallertkører fik sit livs formentlig største chok. En løbsk stud, det vil sige en kastreret tyr, var stukket af fra byens slagteri, og trods en ihærdig indsats var den ikke sådan lige at fange. Var der kørte ind i den, eller var det den, der rendte ind i dig? Jamen, den rendte ind i mig første gang, og så stangede den to ældre damer også. Og nogle flere cyklister og sådan noget, og nogle af dem ramte den faktisk. Og så tænkte jeg, at nu var det lige meget, fordi bilen var ødelagt, så vil jeg prøve at se, om jeg kunne stoppe den. Koen, der altså viste sig at være en stud, var blevet godt svedig af den lange, dramatiske løbetur. Og den valgte pludselig at hoppe i havnen, bedst som vores fotograf var på vej ud af bilen. Fanger I den, tror du? Nej. Vi kan ikke få den op. Nu kører vi over og ser, om vi kan få et rev på den, og så holde den der, indtil fald kommer. Det er nok længe siden havnevæsenet sidst har kastet med lasso fra en slæbebåd, men senere kom Falk til undsætning, og så lykkedes det til sidst at få fat i studen. Var det ikke mere humant måske at skyde den nu? Er det ikke synd for den? Nej, ikke hvis du får den rev ordentligt omkring den. Så er det ikke noget galt. Og efter en lille slæbetur var øjeblikket kommet, hvor studen igen skulle betræde vor herres jord. Og trods de mange strabasser havde den stadig kræfter til at møve sig op ad den stenbelagte skrænt, hvor en lastbil var klar til at køre studen tilbage til slagteriet.